det er hund. Nej, det er hund. Det skal du have i gang i. Okay. Men det er jo godt, fordi... Der var en ældre mand, der på et tidspunkt fiskede, jeg ved ikke. Han tænker ikke så meget mere. Nej, det gør man ikke. Men jeg ved heller ikke rigtig den anden år derude, men jeg tror jeg egentlig, at der er. Det er jo fint, fordi man kan, altså når man bor sig selv ved, så kan man bare sejle ud om aftenen fedt, og så om morgenen, så, så det, er jo, det er jo fint, ikke? Præcis. Ja, ja, ja. Det er jo det, han gør ved, at han jeres overbruger her. Karl? Ja. Jeg ved ikke, om han fanger noget nogle gange. Men han har i hvert fald net.